Neo. Nej, vi spiller mod... Ej. Chat. Vi spiller mod Kerrigan. Jeg vil have rum. Eller bliver det free? Frozen med sin 30 AVG. Hold da kæft, mand. Okay, Frozen har de 28 average. God damn. Altså, hvad? Hvad har vi lyst til at spille? Der har 125 der. De spiller ikke Anubis, det gider de ikke. Nej, lad Lidt stå. De spiller lidt Train og nu. Banner Inferno her. Det er sgu meget... Ja, det Eller Ancient. Men skal jeg bare fjerne Anubis? Er vi ikke friske nok på Ancient Nuke, eller hvad? jo. Hej, jamen altså. God aften. Du stiller den med stort forbogstav, så ved man sgu nå, man tager det seriøst. Ja. Jeg overvejer altså at sende den til ham, altså ret det med stor H. Det har været koldt, mate. Men hvorfor vi rullede den giveaway? Jamen nu sidder jeg jo helt sogt inde på det her jo. Jeg elsker ham, der skriver, fuck Frozen er vild. Er det for face? Er det... Ja. Jo, jeg tror det er ham. Fuck, han er vild. Men Ja, det er stadig jeg tror det er ham, der face. Okay, chat. Ja, jeg spiller mod Kerrigan. What are you title? Først Kerrigan har... Fødselsdagskamp mod Kerrigan. Ja, Kerrigan vil spille mod mig på min fødselsdag. Ja, han har samlet det bedste, han lige kunne samle i aften. Og... sponsored by Ida. Sponsored by Ida stream. Ja. Kerrigan recommends Ida. Skriv udopstegn DDoS. I bliver trukket om 20 sekunder. DDoS i chatten. DDoS. Skynd jer. I kan vinde en M4A4 Neo Noir. DDoS. Nå, det er nu du laver det er trial nu, mate, fordi Simple er kun på stand-in. Det er rigtigt. Altså, hvis han skyder 28 average, jeg tror lidt at... Jeg tror, jeg skal skyde Ace hver runde. Tempo 8000. Bror man, tillykke. Tillykke, du bliver lige bandet her. Ja, reroll. Hvis du ikke skriver... du har ikke skrevet i chatten, Nå. Han har stadig ikke lige skrevet. Det har han skrevet. Tempo, har du skrevet? Tempo, du skal selv lige huske på at komme tilbage om 8 dage. Tempo, er du her? Forband Tempo, hvis du ikke er ham. Jeg kan ikke se ham. Tempo, husk, det er meget vigtigt, du skriver, Tempo. Altså, hvorfor skriver han ikke? Tempo, jeg tror da, hvis du skriver noget i chatten, så er der noget galt med din computer. Prøv at refresh siden. Og skriv igen. Niklas kan confirm, at han heller ikke kan se dig. Jeg kan ikke se Tempo. Så Tempo, refresh lige og skriv igen. Tempo, slap af, bro. Der var du, Tempo. Stort tillykke. Du får lige et band. Og så... Hey, savner gus for fingre. Og så skriver du bare min uge, Tempo. Så skriver du bare. Tillykke Tempo med det. Det var vildt velfortjent. Altså dig håbede jeg på sammen med Kerrigan. Okay, jeg må bare sige, jeg synes sgu det er lidt fedt, at vi skal spille mod Kerrigan. Ja. Altså, det synes jeg sgu faktisk, det er faktisk den fedeste, jeg nogensinde har spillet mod. Jeg kan stadig huske dengang Simple, han ikke accepterede en kamp, vi skulle møde ham i. Kan I huske det? Jo, hvem er ham der Grubi? Det ved jeg sgu ikke. Nok en ven med Neos ven. Jeg havde også en gang en præmie med Frigga, hvor vi skulle spille DOS 2 mod Simple, der dodgede Frigga. Okay, jeg nej for Kerrigan. Nej, altså, der er nogen der... Og ved I hvordan jeg vidste det var Kerrigan, chat? Fordi jeg kender hans skins. Yes. Og det er derfor at jeg ved hvor han er henne. Så når jeg ser hans Pandora's gloves, så ved jeg okay, pakken er her. Ja, pakken er her. Okay, log in chat, log in. Kan vi få noget hype i chatten nu? Kom nu, man, vi tager lige Kerrigan. Så jeg er mere bekymret for Frozen, må jeg indrømme. Nej, mate, Kerrigan er god på facet. Men hvem er ham der Gubi? Gubi. Nå, skal du ud og søge? Ja, det fornemmer jeg også lidt. Altså, han fornemmer... Hvad er det, jeg skal flash? Vi skal have nået ud og søge, I skal alle sammen med midt, ikke? Gem lige smoken. Vi prøver lige at køre den. Hvad fuck? Uden. Så skyder jeg lige ham i vinduet, hvis han ikke... Vi skal med midt. Ja, bare gå med. Så går vi mod A. Så kan du smoke CT foran donut, hvis jeg skyder en.
løg. Okay. Ja. Ja. Ja, altså, han står bare og tjekler. Lad os bare prøve at se, om vi kan... Okay. Du er dygtig. Smuk nu. Smukker CT. Vi løber. Han må nok tage peak Ud foran. CT. CT. Ja, han er så god. Jeg sætter til udsat. Ambush. Nice. Nice. En til. Så er vi tre. Bare plant. Sæt sig bare. Temple. Tempel. Ding eller hvad? Det lød Nej, flash og temple. Jeg reloader main her. Jeg spiller bombe. Dyb temple. Sådan. Kan du tjekke? Det er din kamp, Ud. Nora. Ja. CT og temple. Jeg gemmer os. Donut. Nice. Ja, Ej, der. Default sidste. Rolig, du overtændt, Avo. Pulsen ned. Jeg gemmer bare Træk donut. vejret. Side. Nok en kill. Jeg gemmer. Han er med tæt. Altså, han Dinget. Hej, Bæksen, der kommer man sgu ikke på face, kammerat. Nice. Ja, jeg tager lige 3K. Jeg skal slutte for mig. Ja, det er slut. Slut for gutterne. Altså, helt ærligt, fed runde. ærligt. Godt spil. Det er nice. Er der en smukker midt? Jeg er i motor høj. Jeg har en enkelt flash midt også. Flasher du? Ja, har en Flash. enkelt. Flasher. Failer sgu. Er den dårlig? Holder vindue. Nej. Smuk døgnet stikker klar. Kommer tæt, han bandt. Jeg har ikke rampe. Jeg har cave. Jeg har ikke rampe. Jeg spiller ind donut. Jeg er med donut. Jeg har En med. Holder vinduet. Okay, jeg holder donut. Kan I komme mod af, eller? en cave entrance. Jeg løber mod. Nu var ramt. Brokey. Her er et level. Jeg kommer med dig. En brokey. Jeg resmoker rød bag lavet. Ja. Vi har 2 af main. Ser ikke brokey længere. Jeg smukker Hey, larm donut. Så Ja. larm nu. Jeg smukker til. Og B-ramper op. Ind i donut. Jeg holder CT. Han har siddet der hele tiden. Han hører 2 frækker. Han hører 2 CT og donut. Ja. Donut har AK. Jeg er om De CT. får lige. Ja, prøv at købe dem. Ja, men du... Han har skubbet ned Det er rampe. et kælder, ikke det? Han kalder B. Jeg kan du nok. Der er K0. Microphone activated. Ja. God snak og sådan noget. Kom igen. Ærligt. Lå vi bare skulle gå tilbage mod B, eller hvad? Jo, det kunne vi godt, men vi havde jo bare donut i 35 sekunder. Så, Ja. det var, så vi kan jo ikke blive ved. Hvad står... 27 kroner. Unlucky. Er der en, der vil holde flash midt, hvis de løber ned her? Ja, yep. Der er en lille flash. Ja, det er fint. Jeg smukker case, så den stikker ud. G2 eller hvad? Ja, retake flash. Ja. Okay. Kom. Ja, jeg skulle højt for det. Helt foran. Helt ned i kassen. Det er ude indlagt. Ned. Jeg er med. Vi spammer. Lad os flytte på dig. Juvel. Jeg har pakket B, gutter. Kan høj. Giv en af. Lidt med lort, til Kan vi vende tilbage B? Han spiller for Og en. en midt. Høj, piker. Høj. Nede og hopper. Kigger høj, Tobias. Høj, pikker mig. Han ved, hvor du er. Jeg fighter ham, jeg sætter lidt. Ja. Holder mig. Ikke noget Ja, dummere. en træk tilbage. Ryggen til jer. Jeg viser dig bare en stor Prøv at køre bombe. på ham. Død. Okay. Nice. Sidste... Unknown. Det er Gobby, han plejer at være... Jeg tager meter ind i donut. Jeg finder ind for frys i andre. Okay. Jeg gemmer mig. Kan godt skubbe dig nu. Mener han i cave, eller hvad? Fuck. Nice. Jeg tror, du er donut. Han tager sig af, så det giver mening. God returbold her. Godt kommet ud høj nu, mand. Tak. Vil du droppe en Laurits, og måske også Frikka? Hvis du Ja. kan sælge en nate. Løber det op rampen, og det er den deagle. Det lyder godt. Med på. Smuk og rød. Ja. Jeg vil så ikke bare gå til B-rush. Jo, det kunne vi også. Jeg smukker ikke. Satans, jeg skulle ikke have sagt det højt. Ja. Jeg vil bare gerne slå. Jeg smukker ind og så cave. Han har jo til. Fuck noget lort, altså. Jeg hedder alle sammen. Det mener jeg sgu. Jeg muller default. Jeg kan blive rundt i. En på side. Molo CT. Overgift til Tian Sub 2 Jeg blander til Karikan. langt. Vær klar på de har fået cave. Tiger Call it out. 80 gift til Venus. Det er også.
baglinje. Klar nu. Nice. Sådan. Skal det ikke? Fuck, mand. Jeg troede, det var dig. Nej. Amo, din Baglinje. En med baglinje. Jeg kommer for at hjælpe min løbebror, så vender han så må skyde efter mig. Fuck, jeg fik et chok. Men tak for Jamen, altså, jeg mistede Hæftet. HP, og jeg stod og sprammede, så var jeg sådan lidt... Fuck, Nobel er jeg jo kunne ikke tydeligvis fucking overtændt her. Vi må nødt til lige at få ham lidt ned. Men jeg kunne ikke se noget i den skide mono. Ja. Skal vi splitte af med flashes i begge sider her? Så midt også til. Altså, hvad? Ja, bare split af. Jeg holder venstre side. Jeg holder højre. Jeg går af. Flasher. Ja. Hold det back. Flasher. Ja, jeg venter på Molo. Ja, Molo. Høj nu. Ja, vi ser lidt fart på her. Ja, vi er på vej ind også. Jeg løber altså. Dikler. Det er på. Tæt. Jeg breaker. Det er på CT. Hvad? Jeg ruller med default. Fyld out. Må CT. CT. Han er der nu. Jeg så skyggen, men jeg tror sgu han saver. Ja, Så kan jeg. Prøv at leve. Han saver. Fuck. Så er jeg på ø. Kan godt sidde i alle de her CT-smokes. What the fuck? Der Er der nogen, der bliver på bomben, eller hvordan? Jeg står i de Lød, han lavede kort, eller hvad? Jeg er ret sikker på, at han lavede kort. Der er 3 smokes. Det er ikke noget ud default. Ja, Okay. rampe. Jeg tror, han er cave. Og så er det Det er med dig, Frikke. Jeg kan hoppe. Flash Jeg kom. Hvor sidder Fuck, Hypex? Jamen, nej, så er Hypex, mand. Juvel, eller hvad hedder den? Jaguar. Okay, han er venstre. Den er Frikke, han er. Så gav Hypex. Altså, kan finde faktisk Kondi, han er fucking ligeglad med dig, mand. Hallo, prøv lige at slappe af, mand. Der fik han mig sgu, fordi han sidder og spiller sådan stats der. Ej, hvor var jeg fucking god, den Vil du have en AV, Laurits? Ja. Det er helt utroligt. Har de lige der er en AK på jorden. Har de normer? Nej, det har de ikke. Godt. Hvad? Jo, det er Neo. Smuk midt i en eller anden. Jeg Jeg går gør ud det. så foran den. Kan du være Jeg klar tager med midt på flash? høj. Ja, jeg har 2. Tak, Noah. Ja, jeg kører, hvis Lauk skyder ind. Ja, nice. Flash. Sådan netop. Flasher. Flasher. Dumble, vi har været live hele ugen. Microphone. Hører ikke Så noget. midt. Hej, høj, eller hvad? Snak. Ja, vi har høj, vi har høj. Ja, anti. Det er en mere. En mere sødt dyb af. En rampe. Trækker, tror jeg. Lyd. Ton trækker. Du er lige midt nu. Jeg er ikke med. Tjekker den lige, så kommer jeg tilbage en Lauks. Han er ikke Kan du komme med mig en donut? Du er alene. Jeg kommer om lidt. Men han er mod dig. Jeg bygger hus her, jeg larmer. Nej, han er inde i main. Altså, det er jeg ret sikker på. Jeg tror, stak af eneste, men det kan godt være. Så kan han nemt skubbe lige nu. Det var nemt, at Vi har gjorde. cave, vi har cave. Jeg kan smukke til at Motobugi. Ja, men så gå... Nej, lad mig... Bare Jeg tror, vi skal ind med. Ja, så gå B. Gå B efter. Den er lidt sketch, den der smoke her. Det er fint. Jeg er bare lidt... Løber her. Kan jeg skubbe rampen Ja, her? den er CT, den er CT. Så er det sgu tid, drenge. Så skal vi søge på. En mere cave. Jeg var efter, Død cave. Så der er en jeg af. kommer med rampe. Ja, en af nu. Kan albu skubbe. De Der andre er ikke ikke noget stadig. langt. Jeg har ikke noget Molo og hjul til side. CT. Ja. Jeg kommer op. Kan være Nuben, kan Nuben være clear, Nuben clear. Godt, nej. Sidste varme, der skubber jeg på mig. Skub. Jeg er i gang med green AV her. Der med baglinje. Godt. Jeg skyder ham. Han Altså, er CT. Nå, Dumble, altså vi var på live på Pluto i går. Ja, jeg guess. Nej, Stopper du Hypex. Alle semifinaler og finaler er på Pluto. Vi har været live på Twitch onsdag, torsdag, fredag. Altså, hvor fucking fedt er det? Bare... Microphone activated. Krab walker bare ud i midt. Og midten er helt lige, nu bliver dummet. Min fucking midtspiller. Okay, jeg siger lige noget her. Han er lort på A. Nej, ikke rush. Nej, ikke gør noget. Vi rusher ikke. Nej, Jo, vi kan godt rush A, Det er fucking nice. Bare ikke rush B med. godt. Jeg rush A. Jeg smukker Insta-donut. En der smukker CT. Ja. Der skal bare trades. Jeg løber. Ham der Gubi, han er ost. Lad os lige flække ham. Jeg er enig. Gubi. Donut hører så. Flasher ud venstre. Flasher, big box. Donut en. Jeg er sgu ved. Jeg er sgu ved. Jeg svinger. Holder tempel. Tre donut. Jeg spiller langsomt, gutter. Tre donut. Jeg spiller for tempel her. Jeg prøver jeg at molo jeg bag- satser, gutter. Jeg prøver at lave noget helt crazy. Blandt CT. En af dem er low. CT'en. Det er Jeg timer CT. Det bliver god timing. Ej, jeg er rigtig dårlig. Ej, kuben, mand. Fuck, han er sindssygt. Kom igen. Kom igen. Altså, vi fik næsten ham der guben. Gubi. Han var sgu gået. Han vidste godt, han var dårlig. Så han gik. Ja, han var en lille pas, hey.
Ja, det er et sygt line-up det der, Lukas. Det er sgu lidt nørdet. Enig frækker. Det var fucking nørdet, det du gjorde der. Hvad for noget? Lukas? Ikke noget. Jeg har så mange spørgsmål i mit liv. Og jeg synes bare... Jeg siger bare fuck. Og jeg siger også bare fuck. No. Altså, de spiller... Der spillede de så hårdt for midten, så det giver også mening, at... Jeg skulle til at sige, at de spiller virkelig mærkeligt for midten, men de adaptede der til, at vi var ude Det midt. er midt, så godt. Kan jeg ikke se, om jeg kan edge? Altså, Ja, var det samme igen? Smoke og rød. Hvad en eller anden? Jeg har dobbelt plads. Skal der ikke Brolland for dig, Frikka? Ja, jeg bare gør det. Jeg kan edge på den flash. Flash. Du skal nok smoke deres lane, jeg ved det ikke. Jeg ved. Jeg kan ikke. Mange, de tager midt, spiller for midt, spiller for højt. Ingenting høj. Vil der en flash ud med Nora? Okay. Op høj, kæber. Flasher. En kæbe. Ja. Bum. Tæt halv. Ned midt. Har løbet clean. Trykker. Trykker med. Ja, fuck det. Jeg løber væk her. Du kan måske lykke, det ved Jeg jeg. prøver at komme ud lidt her. Du ikke dør her. De presser på B. Jeg presser meget B der. Ja, de kaos. De er ikke info. Nora får nok kill. Jeg prøver at søge midt her. Ja. Holder du? Op høj. Høj. Død høj, jeg Sygt, trykker det var bare. ham, der var midt. Okay. 2 A B, spiller 1 2 on D. no. Ja, jeg løber B her. Og hvad de kommer til at Den kigger ham. Der var en mere. Der var en mere. Jeg smukker mål. Smuk kort eventuelt, eller Ja. cave. Jeg smukker kort her. Langt bedre, okay. Jeg kan godt smukke. Skød langt. Jeg smukker bare kort her. Smoke og CT. Kigger højt. Skød han lige høj? Nej, Kigger højt. Stadigvæk. Kuba ind cave. Der var en- Høj, ja. høj. Ja. Det er flash, jeg spotter lige. Ja, Ja, okay, fint. der. Den skal jeg gemme. Der er mig ikke peak. Kuba ind cave. Så gemmer med en penis, jeg gør han godt nok også nu, håber jeg. Er der ikke Make a noget good sted? impression. Jeg tror, han prøver at komme i hovedet på Tobias. Det så også. Ja, det er 3 runder siden det skete. Han er allerede på vej videre til næste. Han spiller for det der Apache der. Det der polske line-up. Og Ja, gør det. men de er jo også fucking gode. Altså, det er det jo. i røvgod, eller ham der haffer. Hver eneste gang jeg møder ham i facet, så får jeg i hvert fald et røvhul. Ja. Brokey. Hey, Brokey op her. Han overgår ham der. Nej, jeg sidder Big Box. Hybex. Nej, jeg har Hybex, der stopper jeg. Det kan godt være, det er Altså, derfor, hvad Fox siger I tænker, til der at lægge A-rush nades, og så gå 2B rampe med bomben? Det kan vi godt. Der er nogen, der kukker. Jeg lægger donut. Jeg lægger CT. En ja. skal smoke Jeg midt, skal og smukke så... rød. Og jeg Perfekt. sender Nick, jeg sætter DP ud døgnet i 3 andre, I fucking går... Så det kan lille krigerne. Ja, I går... Vi går B. Jeg ved ikke, det tog så lang tid for mig at se. Svært ord. Flash over, Niklas. Flash igen. Nej, der løber Vi ham. har løbet om lidt, gutter. Hvem med? Hvem En med bag? spammer. Side er clear. Kort og side. Hold op, Lang og side nu. Lang. Piger lang i forhold død. Venstre. Piker. Godt være bag, ja. 2A. 2A. Jeg tror, Jeg holder jeres ryg. Muller. Snukker sgu lang, ja. Ja, nice. Muller og baglinje. Han står i etteren og brænder. Okay, hvad? Caber. Okay. Okay. Ej, de er lige fældig legnet op. Kom ind. Snart 3B. Whatever. Big Uford. Frozen, mand. Har hørt, du siger, jeg er lort. Når leaks, jamen det er off-stream ting, så tæller det ikke. Nej. Kun på stream. Ja. Fordi han er lort. Du er lort, mate. Ej, det vil jeg ønske. Det vil jeg umiddelbart tænke, at jeg faktisk aldrig har sagt. Mange med B her, en blok midt, og så løb op høj Frikka, og så vi andre, så flasher jeg dig ind, og så hvis du skyder en, så løber vi op rampe, men Frikka han fortsætter ind. Så frækker det på cave. Ja, kæft. Jeg kan ikke køre endnu. Okay, fuck. De flasher. Woohoo! De pizzaer nok høj. Flash. De fejler lidt. Flasher høj, Ja, flasher de høj. fejler også. Rampe også. Bum. Du ved. Rampe her. Tag cave. Han er helt fucking hvid. 2. Blokket sgu ikke Lang og midt, tæt. altså. Hvad? Blok midt, Niklas. Jeg blokkede dig midt. Nej. Nå, det var bare, du havde en H i. Det var derfor med. Jeg bruger B igen. Hej, Piker. Det skal 3B være rundt det nu. Microphone, Jeg er i gang, doggy. Sorry. microphone activated. Kom ind. Fuck it, frileg. Jeg rusher midt. Den smuk instant. Jeg køber også en flash.
Hvad sagde du, vi skulle, Frikke? Jeg har ikke sagt noget, jeg sagde bare i smuk instant. Jeg har gode flashes klar midt. Ja. Mig og Nord, vi løber. Jeg har en Glock. Du har ingen armor. Nora har den, Nora har den. Jeg kan hjemme mig. Flash! Så er jeg Hus. Retake midt. Jeg ved. Op og not. Højre side. Stone. Eller break i et rød. Han pikker ud. Pikker ud. En høj. Kom igen. Han bare teknikken og løber. For helvede. Lad mig nu være. Lad mig leve. Kan du ikke smoke cape for mig, hvor? Bare... Den der stikker ud, eller bare den normale? Det er Smoker rød. Det er bare den normale, så. Sorry. Jeg har flash klar nu, hvis du vil have et late pop ud midt. Ja. Hvor kan du hen, Drikker? Klar. Ja. Gå op mod høj. Flash. Vi kommer late høj, gutter. Der er mange midt her. Og det er altså... Alle er hvide. Og det er Ned rampe. Rampe low. Rampe low. Kan du komme med ud, Nora? Rampe low. Helt ved rampe. Foran donut. 2 op. 3 midt. Ingen af. Jeg har drengen. Kaptajn Klo, mand. Microphone muted. Nej, dumbbell, det har vi ikke lige nu, nej. Han har fået så meget bandehjul i hovedet, Rampe. De starter bare 2 mand hver rundt, der bare med bandemul og bandehår i sådan noget dørene. Microphone activated. Vi starter 4 midt. Jeg har et gæt. Det lyder bare godt. Eller hvad? Nej, Så flash jeg ikke selv 2 gange, hvis I kommer op høj hurtigt. Okay. Så gør det. Mig og Nora søger op høj her. Jeg er lige lidt anti. Det er jo run boost, så det kan ikke. Jeg ved. Ud med et mange. 4. 2 mere. Eller vi skulle bare rense. Løber donut. Rush. En flash, altså... Han stikker langt ud af den små. Hej sammen. Sidste main. Sidste flashed. En useless repos, men Nej. Det er Mao, mand. Har han siddet der hele tiden? Jeg tror, han er siddet der. Har han det? Det må han næsten Er det ikke have. mærkeligt, at han kommer fra den tid, så hvis han er brugt på Insta? Det er Jeg rigtigt. tror, han bare har siddet der og holdt donut for dem altid. Så han ikke skudt mig tidligere? Nej, Vil fordi vi forsøge, eller hvad vil vi? Gå sådan ud af albu. jeg vil gerne få, så er det ikke nice. Og så får vi over. Det tror jeg er fint. Gør det. Skal I tage med 4 mand her? Jeg blokker bare B. Yes, han bandede flash. Jeg må lort dyb. Prøv igen. Vi skulle måske lige have købt efter det. Jeg ved. Jeg ved. Ingenting ude. De ligger edger. Gør det en død. 2 døde. Jeg har høj. En dag. En lane. En dørene. Jeg tænker, det er B. B er åben, ja. Resmoker med. Flax, tror jeg. Tak. Ja. Ja. Jeg tror, Rampe åben. B kan være helt åben. De kan være backline. En ud af. Jeg er med Okay. en ude. Jeg lister. Jeg Det strafe kan ham godt lidt. være helt ude. Ja. Dem ikke Krydser. broken. Det er så for eksempel til lovligt. Jeg tror, han er alene. Jeg svinger bredt her. Så Jeg er med. Flax. Jeg søger ham. Rambo stod. Jeg tager ryg instant. Ja. Der Ud går af B. med en. Pumpe. Flash over big Det er box. ikke noget donut. Flash over big box. Jeg er fandme bare. Han trækker. Trækker. B-side død. B-side død. Okay. Kommer ned, albu. Albu nu. Kom med. Og vær Kommer høj og piker. Han er med. Han død. Er der AK der? Hvad for noget? Nej, der er ingenting. Vi har taget det. Ah, sygt. Lækkert. My god team. Microphone muted. Jeg tror, at dumbbell, vi vil selvfølgelig sige nej til ting, der ikke var dansk licens. Det er ulovligt jo. Men ikke, jeg tror ikke, vi vil sige nej til noget ordentligt. Jo, det kan jeg godt. Microphone Håber de får sådan De får så, men det er vel teknikker.
Så det er okay. Er du A-spiller, Nora? Ja. Godt, jeg har rampen så. Mangler en midtspiller. Jeg er med midt. Lidt mod rampe her. Jeg cancel den. Jeg har midt nu. Andre mod cave, op mod cave, stod. Hvad så er ikke sejlet? En til. Jeg kommer med mig der. To med ham. Langt op rampe egentlig. 3. Der er no way ned dørene. Helt op rampe. Jo, kommer sejlet ind. Ja, en pladsspiller mellem to. En cave. Pladsspiller bag den her. En mere low. Venter. Default. Jeg kommer bravende cave. Død default. Det liv, mand. Ah, sorry. Mate, ikke disrespect the goat, okay? Det vil jeg sgu ikke høre på. Okay, ja. Vi kan sige, at leaks er lort, men tal pænt om Carrigan. Let it go, let it go. Jeg ved ikke, om det var forrest, eller om det var fuld øko-varme. Det ødelagde mig fuldstændig, det der. That perfect girl is gonna shake your boy. Nu siger jeg bare noget her. Er jeg virkelig midtspiller i det her stack? Er det ikke Freja? Frekke, han er blevet cave-spiller. Er du blevet cave-spiller med Han er jo blevet Masonic Stain, den her. Okay, ja. Jeg tager midten så. Jeg hopper på også. Ja, jeg hopper ikke. Sorry. Hvis jeg kan flippe midten, hvis det er det. Slukker midt. Pepsi høj. A flashes, ikke noget ude. Ikke ude. Stepper mere. 1, 2, 3 main. Og en albu. Pepsi høj. Ikke ude nu. Sikkert rampe. Jeg har ikke noget. Selv ikke boost eller? Jeg går ind og spiller side med Lavo. Ja. Jeg ved ikke, du kan walk tættere for en flash. Jeg ved ikke, kan du bruge for info? Nej, jeg har hele midt. Der er ikke noget cave. Okay, du sidder der, så sidder jeg sgu og hygge. Jeg har sådan en smoke på B også, så tror vi ikke. Jeg kommer godt til. En rampe der med en pistol. Så er der kæft, en cave. Jeg tror, det er crouch peak. Jeg har smuk rampen. Kan godt peek cave, ikke endnu. Der er helt stille. Men der var 2 over. Ja, der er en cave, det bliver B. Det bliver B. Ja, der er 2 forskellige. 2. I Hero I går op. Det kan rampes. Rampesmukken. Jeg er kort. 2 cave. Rampe. Nice. Kun en AK. En lang. Ja. Det er 2 guns nu. Du er 3v3. 3v2. Frozen er i et cave med M4. Jeg er bag cave. Kan godt være default. Jeg tror ikke. Jeg tror det er. Han er stadig... Det er ikke Frozen, så begge er der-agtige, eller hvad? Flasher Noah. Han sidder ind til højre, helt tæt højre. Ind i hjørnet ned rampe. Sidste rampe. Nøj. Fuck! Og længe siden. Jeg bare skal give den alt der, så skal jeg nok. Simpelthen, de har købt en held AK til Frozen, går ind og crouch speaker cave og bare one tap om entrance. På et forsikker, jo. Jeg køber ikke, jeg ser jo TV. Kan vi bande dumbbell mods? Kun Frederik bliver fucked, men han er Han god med en tager bare en panik. Skal vi rush ned bag eller et eller andet? Ja, fucking godt. Lego. Jeg beder dig, fuck up. Måler dyb. Jeg løber sgu bare igennem se på den anden side. Tæt. Han er meget god. Kom, han vil have ace. Ja. Nøj. Jeg har ikke nogen mods online. Piss mods, man, jeg har. Nå, dumbbell, så må du bare opføre dig fuld i pakkedreng, indtil jeg lige er færdig med gamet. Frikka, kan du bare spille en cave med MP9 eller hvad? Jo, intet problem. Skal jeg smoke midt nu? Det kan du godt. Vil du have noget til at kaste? For en molo her. Ja, jeg løber bare ud og spiller donut her. Ja, tak. Sidder i vinduet og kan break. Ja. Jeg ved. Ikke ude. Ude. Okay, jeg nader. Færdig med dig. Jeg kan sputte af, 2, 3! Nej, 3 med, 2 høj og 1 midt. Ja, en donut også. Donut. Det bliver. Rampe. 2 rampe. Lugter sgu af bag. Jeg kommer med. Ever fucked, nooben. Vi kører rampe. En mere, Frikka. De splitter Frikka, lyder det til. Kære cave. Cave 2, cave 1. Cave eller hvad? Low. Nice. Jeg er med igen kort, det er så simpelt. Han cave eller Venstre eller højre? Højre. Jeg sidder og gemmer til der. Han låser højre, Naxis. Kom tæt på, så du kan peek. Han små nu, så kan det ikke. Ja, Noah. Frikka, du er så fucking god med MP9.
Apex nede, Nikodors HSV, Ja, det er sgu klamt. Cirkelpeaket og dobbeltdænget. Det er frækker. Så der jeg dør til Orben på lane, der skyder mig gennem væggen, DP. Dumble, du opfører dig sgu lidt crazy, hvad jeg kan se. Hvad siger du dør til? Jeg døde til Orben på lane, han wallbangede mig. Nej, fuck hvor dumt. Vi kan break dem her. Ja. De er glade for at ramme lige nu, jeg Jeg spiller sgu lige af igen, for det er godt. Jeg spiller med vindue, og så... Jeg kommer og rammer dem her. Ja. På A-rush. Ja. Jeg lagt noget midt. Molo er høj. Ingen rush. Ja, jeg kører igen. Tag KB ind. Kan godt være Nikodors hjørne Ind i nu, men jeg tror det KB. ikke. Jeg blokker. Ja, ja. Jeg kan retake flash bagefter, så det trækker. Ja, jeg står bare lige og holder smoken lige nu. Der er 2 cave. Ja, jeg spammer lidt. En rampe. Jeg klap B-pop. Kan du ikke bande HE? Intet midt. Jo. De smukker vinduet der. Kom. Han er højere. En midt, måske en donut på timing, Nora. Den æder jeg. Fuck mig. Fint, han skød ikke Smoke sammen, for jeg tror. CT. Jeg tror bare, det er en En rampe. rampe. Molo er main, Nora. To. Jeg går lige ind i donut. Ikke cut. Lille A-flash. Ikke cut. En main, eagle. Kan være rød, En gutter. ned rampe. Ja, rød åben. Rød åben. Jeg bliver nødt til. Forbi, CT. Han ligger så om. Ud af jeres. Ude af Xbox, nogen er presset. CT bag dig. Hold CT-smoken. Ja. Han kommer. Han kommer B. Donut, jeg har bomben, donut. Jeg har bomben, donut. Ja. En mere. 1 OP. Carrigan, mand. Jeg er så fucking god. Få mig på. Jeg har AV, mate. Jeg er god med AV. Okay. Det er ud at skyde dem. Godt, jeg kører en penis og lægger den i spawn. Ja, gør det. Men skal jeg lige lukke af med en dybt her? Og så kan Nora spille Er du godt. midt. Men de dropper jo en AK walker på. Eventuelt spil 3B her. Jeg prøver at blokke det hårdt. Ingen midt smoke, det er lidt kogt. Måske du kan smoke fra vinduet, Nora, I don't know. Ja, jeg prøver. Ikke nogen midtrød smoke heller. Jeg leder point. Ikke noget midtrød. Ligger løg, jeg må Ikke noget pres overhovedet. Jeg spammer lidt. Brænder. Jeg kommer med. Jeg skyder nu. Der er mange. Ja. Jeg trækker bare lige her. Død default. Forbi. Nice. Lang. Lang. Flash tilbage der, flash tilbage der. En til lang. Bang. Jeg ved. Jeg er bag jer. Tæt lang. Ja. Sejt med dig, Frikka. Tæt lang. Lang tæt. Nej. Kom med. En Rampe sidste. Rampe. Default. Default. Swing. Han er AV nu. Ja, strafe. Default, høj om. Sikker? Hvad fuck er det, der sker? Der er en, der bokker på sidet. Ja. Du skal frem her, Niklas. Okay. Der er kun én, Niklas. Der er én. Jamen, jeg tror, han er smuttet, eller hvad? Nå, bomben. Jeg smoke. Ja, hvor du skal hive. Der er ikke noget tid. Nice. Let's go. Niklas, du har sgu lidt første spring. Jeg var helt cooked der. Du laver alle de rigtige kald. Jeg blev helt forvirret af det der lå her og fucking bouncede, mand. Den er gun, der buggede. Så begynder du at kigge rød. Ja, jeg var sådan, jeg havde ikke engang opdaget, at den var plantet, bomben. Jamen, jeg tror, han er smuttet. Jamen, det kan da godt være, han er smuttet. Men bomben skal sgu diffuses. Bomben skal til at diffuses. Kan du lægge af ved en, Ja, Niklas? nå ja, det var ellers en god tid. Skulle jeg have sagt noget andet der, Laurits? Jeg føler... Jamen han var bare op forbi min mål. Det var det, jeg var i chok over. Okay, ja. Og det... Okay. Nå, lad os tage midt her. Lad os give dem en molo og nade her. Kom. Jeg ved. Du er med. Du er dig, det er dig. Fint. Tæt cave. Ja, jeg kommer bag. Blok, hvis du kan. Ja, jeg har... Midt hygger. Kan I trække? Jeg tror, jeg trækker. En høj og en midt. 4-3. Jeg sidder godt her. En mere midt. Men ellers spiller vi ikke. Lyd. Jeg breaker. Lyd. Jeg kan ikke se noget. Jeg presser foran dig, Niklas. Stod midt. De står nu. Der er en eller meget fint, du burde næsten ham. Jeg sidder sgu en smoke. Ser mig ikke høj. Han kan få postplant ben. Ja, jeg kommer og hjælper. Jeg tænker bare i LP. Kan du holde lang, så kan jeg holde... Godt op. Nora 1 HP af. Ja, jeg hænger lidt med ud mod A her. Jeg prøver bare at holde liv på. Bare spil 2-2, det er fint. Jeg har midt. Jamen, det er bare midt for jer. Rød er clear. Rampe. Trækker rundt. Ej, Sindssygt. så er jo et skud. Den er sgu sej nok, den her ikke, mand. Midnight Lemonade. Nu kommer der et voice-drenge. Vi kommer ind nu. Jeg lægger cape nades, og så spiller jeg ikke for cave.
Jeg kommer med til at ramme støjnen til. Ja, de prøver at booste mig lidt i hvert fald, det tror jeg også. Ja. Jeg har god måler. Skal du bruge den her, Frikke? Den får du lige. Ja, godt. Jeg netter bare læne med dig, Frikke, så tror jeg, vi spiller 2K. Ja. Så. Jeg skal gøre det. Jeg har været alene alene. Jeg ved ikke, om jeg kan bait for dig på en eller anden måde. Jeg ved ikke, om der er noget Og der de har ikke set Intet midt. Intet midt. Kan yderpunkter. Hvor er det? Prøv at se flænge. Hey, Jul. Ja. Det kan være. Ingen bombe. Her er ikke. To mere. Okay. Big box er i main. Død midt. Jeg kan flash over tempel. Jeg lytter for plant. Flash over tempel. Okay, jeg kan Side. Jeg kommer igennem. Jeg er igennem. Ligner begge. Side. Default. Tæt dig, Aaron. Sindssygt. Kom nu, vi vinder over Kerrigan, mand. Den første dag i mit fucking liv. Halalala. Okay, heller ikke mere. Hold kæft, hvor er det fedt, mand. Jeg går fucking 17-2, mand. Første liv, I kan sgu bare vente jer. Jeg glæder mig ikke.